Velkommen til nytårstale. Mit navn er Gunnar Vandvig. Nytår, hvad er det for noget? Hvad kan vi bruge til? Hvad skal vi med det? Året 2013, det var et år med udvikling, med afvikling og med indvikling. Hvad har vi lært? Er vi ude på en rejse, eller er vi i virkeligheden ude at skide? Værdier. Hvad er det for noget? Hvad kan vi bruge til? Hvad skal vi med det? Vi opdagede mange værdier i 2013. I året, der gik. Værdier som frihed, tryghed, snevejr, frikadeller og meget andet. Så er spørgsmålet, hvad vil vi tage med ind i det nye år? I en samfund, der er præget af vold og ulighed, kan det være svært at trives. Man skal passe på, man skal passe ind, ellers så kan man bare pisse af. Bob Dylan sagde engang, den her verden, den er præget af vold, men det er nok bedre end at være usagt. Jamen det sagde han. Frihed, tryghed, hvad er det for noget? Hvad kan vi bruge til? Hvad skal vi med det? Kort sagt, ja, nu bliver det måske et langt alligevel. Hvordan får vi bedst det samfund, de relationer og det liv, vi gerne vil have? Livet, hvad er det for noget? Hvad kan vi bruge til? Hvad skal vi med det? Ved vi overhovedet, hvad vi vil? Hvordan finder vi ud af det? Skal vi lære at flyde ydmygt med strømmen, eller skal vi tage kampen op? Det tror jeg så nok lige, vi skal. Og det var Gunnar Vandvig.